Versing og Torden er tilbage på skolen, hvor de gør sig klar til en helt ny ending på Field Trip C. De går efter den ending ligesom sidste gang, men får de en anden ending igen? Se videoen helt til slut og find ud af, hvilken ending det rent faktisk bliver. Velkommen, studerende! Jeres første dag her på Robloxen Gymnasiet! Hej! Det er mig, frikken Korn! Der er tusindvis af aktiviteter, I kan gøre rundt omkring på hele skolen! I tilbage, Torden. Vores lugtende klasseværelse. Her er jeres klasseværelse. Herinde skal vi studere meget snart. Held og lykke, og husk ikke at bryde nogen af skolens regler. Ja, det kommer vi så til. Ja, det gør vi da i hvert fald til. Og velkommen til endnu en gang til Versinger og Tonskjolds video. Jeg er Versinger. Det er Tonskjold her, vi skal ind på skolen, Torden. Og nu skal vi altså gå efter den der Dan-ending den her gang. Fordi det her er jo Field Trip C, hvor der er en masse slutninger. Og der er mange af jer, der sikkert kan genkende den her intro. Fordi det her, den har været her hver eneste gang. Men vi skal have samlet de her medkits fra sammen, Torden. Der er en, der har fundet en raket. Ej, Torden, du har gant. Åh, donut! Åh, jeg har fundet donut. Torden, vi skal finde en blå nøgle igen. Vi skal have fisken. Eller også skal du have fisken. Jeg ved ikke, fisken. Jeg ved ikke, om du skal have fisken i hvert fald. Nej, Torden, jeg passer. Pas på med den der. Det er anden gang, du kører. Han kører den hver gang, Torden. Det bedste køretøj, jeg medkits. Jeg skal lige have det hele her. Sådan der. Torden, jeg har 5 medkits og 2 bandager og en donut. Er det ikke lidt overkill, måske? What? Den der stol, får vi lov til at tage den med hele vejen, eller er det kun her? Hvorfor den stol? Hvad for en stol taler du om? Den der stol, du har købt? Jeg ved det da ikke. Jeg var også købt. Jeg tror kun, den er her til. Hvis du finder mig 2 raketter, så kan jeg lave sådan en her til dig. Nej, vi skal ikke skip class. Vi skal main ending. Main ending. Vi skal have Dan ending den her gang. Og ikke noget med at tage science class eller noget som helst. Er der noget i de her skuffer egentlig? Skal jeg også lige have tjekket. Jeg tror sat åbne. Nej, der var ikke noget. John, du ser tættere. I sætter ild til Ninja Pyre Mus. Prøv at se, hun er sådan helt bekymret. Prøv at se, hvor bekymret hun ser ud, fordi du sætter ild til en mand. Og så bare, yikes. Det var rigtigt. Hvor er min stol? Hallo? Hvor sidder jeg? Du sidder forrest. Jeg sidder helt herovre. I venstre over til vinduet. Jeg sidder herovre. Jeg sidder og finder jeres pladser. Hvorfor der er en, der stadig kører rundt med en stol der? Er det ikke noget med, at de tager skade, hvis de ikke finder plads? Stop med at slå læreren! Hvem er det, der står og slår læreren? Jeg sidder stadig på en stol. Man skal ikke slå læreren, mand. Åh nej, jeg tog det. Fantastisk. Velkommen til jeres første dag. Nu skal vi gøre os klar til at lære. Okay, lærer. Vi gør klar til at lære. Frøken Karen blev så rapporteret ned til inspektørens kontor. Frøken Karen skal rapportere ned til inspektørens kontor, ja. Oj, inspektøren vil have mig. Jeg kommer straks tilbage, studerende. Nu skal jeg opfølge pænt, mens jeg er væk. Det skal vi nok. Gå ud af den dør der. Smut. Smut. Så er det donut time. Det er donut time. Jeg var så tæt på. Hvad var du så tæt på at gøre? At køre med? Gå ud af døren. Lad dig væk. Oj, Torden. Jeg kom til at åbne. Jeg kom til at åbne den igen. Det var mig, Torden. Du skal ikke sladre. Jeg ved godt, du altid vil sladre. Du skal ikke sladre. Jeg kommer til at sladre. Læreren kommer, Torden. Sæt dig ned. Sæt dig ned. Nej, Torden, der sætter sig i gulvspanden. Nej. Torden, læreren er tilbage. Hvad i alverden? Hvem er det, der åbnet for loftet? Hvem er det, der er ansvarlig for det her? Hold lidt. Torden, stop med at sladre. Hallo. Like den her video, hvis Torden han er en sladrehank. Nej, du er en sladrehank. Fint nok, jeg skal nok lade være med at sige det, okay? Okay, tak. Tak, Torden. Psst, opmærksomhed. Nej, shhh. Du har ikke noget at lære. Vi så ingen krulmedul. Prøv at lytte til krulmedul. Vi så altså ingenting. Præcis. Lærer du det? Wow. Krulmedul har helt ret. Grunden til uforudsete omstændigheder, så er der tidlig frokost. Frokost. Hver eneste gang, Torden, vi kommer i skole, så er tidlig frokost. Ja. Og så kommer jeg til at se jeres store smil i næste time. Yeah, ja. Helt 100. Det kan være, jeg pjekker. Ja, det kan jo være. Eller det kan være, lærer, der sker et eller andet fuldstændig sindssygt. Måske. Det kan jorden gå under, måske. Ja. Man ved aldrig. Ja, eller det bliver stormvejr. Ja, det kunne også være. Skal du med ned? Torden, er hun blind, hende her? Tror du, hun er blind? Der er bare solbriller på. Tror du, hun er sej eller blind? Ej, der var ikke plads til mig. Jeg faldt af. Hallo, Torden. Du kan ikke bare Men har du man. Fisk? Nej, der er en anden, der har fisk. Der er en anden, der har taget fisken. Jeg har det, der er meget bedre. Jeg har en donut. Det er jeg også. 10 gange bedre med en donut. Kan jeg spise? Ja, jeg har ikke nogen donut. Hallo, mand. Hvor er frokosten henne? Frokostdamen fortæller mig, at madvognen den er forsinket. Jeg vil gerne have min burger. Hun har endda en burger derinde, mand. Så hallo, luk op. Luk op, frøken dame. Frokostdame. Jeg kan se burgeren derinde.
Jeg kan se burgeren derinde. Jamen, det er jo ikke din burger, jo. Jamen, Torben, vi kan dele den. Vi skal have den over i 8 du, stykker. Du kan få salaten, så spiser jeg kød og brød. Wow. Og osten. Er der noget heroppe, Torben? Er der noget? Ja. Vi skal til historieteam. Science, ikke også? Nej, ja, vi var science, science sidste gang, Torben. Historieteam, Torben! Historie... Jeg tog historie, slap af. Nej. Den var så tæt på. Okay, det var godt, fordi jeg nåede lige at skrive det med at råbe det ned igennem gangene. Jeg råbte alt, hvad jeg kunne ned igennem. Historieteamet! Historie! Det gider jeg nemlig ikke til videnskabsteam. Altså, jeg kan godt lide historie. Skal ikke fysik. Vi har haft fysik og kemi, Torben. Jeg ved, vi ja, godt, det gik det forfærdeligt. Med. Det var nok det gik da ikke forfærdeligt. Det klarede perfekt. Vi blev bittesmå. Vi blev da sådan mikro og alt muligt. Vi blev faktisk bittesmå. Ja, ikke? Ja. Jeg kunne godt ham der, gider han lade være med at stå oven på mit bord? Tak. Ja, så der ind på din egen plads. Tak, mand. Velkommen tilbage til min søskendestuderende. Vi har tænkt os at starte team med en historielektion. Stop med at tæv lærer og sæt jer ned. Hvad er det for nogle møgelever, det her? Han er hissig. Han er helt rød. Kan du ikke se det? 30 minutter senere. Torn, nu er du blevet stående væk igen. Jamen, det er typisk hver gang, vi kommer i skole, ikke? Kig derude. Hvad er det? Altså, der er ikke noget. Hey, tror du, han vil have en donut? Hey, buddy. Jeg har en donut, jeg stikker den ud igennem... Du skal igennem, ikke se med fremmede, jeg stikker den ud igennem glasset, så kan han tage den. Hey, buddy. Vil du have... Hvad er det, der er derude? Jeg ved det ikke, Torten. Men jeg tror ikke, han kan lide donuts. Jeg har prøvet at spørge ham. Er det pedellen? Torten, har du noget at spise? Jeg har et medkit. Jeg har bandager. Vil du spise det? Nej, ad. Jeg gider ikke... Er det garanteret... Vil du ikke spise bandager? Plaster og alt. Nej. Hvad var det? Det var mærkeligt. Nej. Lyset slukket. Det var ikke særlig mærkeligt. Det bare gå ind og tænde på kontakten igen. Ja. Der er ikke nogen kontakt. Jeg kommer fast. Hvor er kontakten til lyset? Hvorfor har jeg lige pludselig stol, Torben? Hvorfor sidder jeg på en stol? Der er nogen, der bakker på. Er det det? Der er nogen, der bakker på. Og hvem er det? Er det en, du kender, Torben? Nej, det er ikke nogen, jeg kender. Okay. Torben, der... Torben, jeg snor rundt her. Nej, lærer dig blevet spist igen! Torben! Skøn dig. Gå op på loftet, Torben. Okay, du er allerede op. Wow, din bankebuks, mand. Du var bare den første, der... Prøv at høre. Shh. Kan du høre det? Wah. Wah. Den siger wah. Du har skynd dig op. Du har 10 sekunder til jeg at nå hok. Jeg har op, man. Der er ingen, der er blevet... Nej. Der var en, der ikke nåede op. Krulle med ulle. Nej. Det var ham, der reddede mig. Jeg fik ikke sladret til læreren, mand. Nej. Ej, her var min yndlings i dag. Han faldt ned. Det lignede altså en zombie. Ja, det gjorde det. Det var det, jeg skulle lige til at sige. Fadak, Majat. Zombie eksisterer ikke, dumme. Wow, det var lidt aggressivt, det der white-out. Du må altså ikke kalde nogen for dumme, så. Okay, for så siger vi det, men altså, jeg har ikke lyst til at tage derned igen, mand. Hvad med det her? Hvad med, vi finder en måde, hvorpå vi kan åbne den her rest her? Er det den her rest, Torben? Vi skal finde noget at åbne med. Torben, kig i alle kassen. Jeg har fundet en skruetrækker, Torben. Vent. Torben, Rulle, du lader tilbage. Han klarer den. Thank God. Husk lov. Torben, pas på, du ikke falder ned der. Prøv at se der. Der går en zombie dernede. Du har godt lige sagt, jo. Der går en zombie dernede. Pas på, Torben. Okay, vi skal helt igennem resten. Du skal hoppe over den, Torben, så falder den ned. Kom nu med, Torben. Jeg kommer nu med. Torben, kom nu herhen. Det her, og så skal vi stå her. Du aggressiv. Og hoppe. Slap af. Og kom ned. Torben. Torben, bare hoppe i det tykke korpus. En blindgyde. Nej, det er ikke en blindgyde, prøv. Vi skal bare hoppe her. Vi er nødt til at finde en vej ud. Ja, vejen ud er lige her nede, Krulle. Ja, bare hoppe der. Ned igen. Sådan der. Sådan, hallo, inspektør. Er du en zombie, eller hvad? Vi er hoppet ned, Torben. Der er en, der gemmer sig heromme. Han sidder fast, Torben. Han sidder fast herom. Strømmen den er altså gået. I er nødt til at tage tilbage til jeres klasser, elever. En mand, der er monster derude! Den er god nok. Eller ja, den er god nok. Der er monster derude. Det er noget slud og vrøvl. De er bare nogle studerende, der er fjoller. Nå, følg efter mig. Vi har klassearbejde, vi skal lave. Hey, hallo, frøken lærer. Er du okay derinde? Hallo? Hallo? Hey, åbn døren! Ja, hallo, åbn din døren, frøken lærer. Jeg kan se en elev derinde. Jeg kan se lærer. Jeg bliver overfaldet! Slå ham der! Slå ham! Sådan! Han slår... smæk døren! Ja! Hvor gemmer vi os? Hvor gemmer vi os, inspektør? Torden! Bliv væk, Torden! Jeg gemmer mig med inspektøren. Torden, det er bedst at dele os op, hvis zombierne kommer efter os og løber på den her. Okay, så går du derude, så bliver jeg her. Det er fint. Okay, god idé, Torden. Jeg løber herud igen. Gå derud. Ja. Vi ses. Ja. Luk døren. Ja, luk døren, luk Torden, mens du er derude. Mens du er derude. Ud! Torden, luk på den anden side. Den kan ikke lukkes på den her vej, Torden. Du er nødt til at gå derud. Okay, vi er herinde nu, Torden. No! Du dræbte en zombie! Godt arbejde, nej. Nej. Men se på din arm. Han er bit. Han er såret. Han er krasset. Det er bare en lille rift. Der er ikke noget... Det er ikke noget... sammenlignende smerte med, som at spise min kones mad. Det ser ud til, min computer, den viser en meddelelse til os.
Hvad siger computeren, Torten? Advarsel, zombieudbrud. Bliv indendør og hold jer væk fra de inficerede. Det er ligesom i filmene, siger Serumsinstituttet. Bliv indendør og forsvare jeres familier med, om det er så folk, det er nødvendigt. Så zombier, det kan da ikke passe. Okay, studerende, I nu tør for sig. Det er helt roligt, jeg ringer til politiet. Gem jer alle sammen hen i kosteskabet. Torten, vi skal til kosteskabet. Ved du, hvor det er, Torten? Jeg kommer hen til kosteskabet. Du er det, man kalder en kostkonnoisseur. Jeg følger efter dig, Torten. Den der vej, Torten, hernede af. Hvor er du henne? Så blærer du lige med sådan en kæmpe kuffert, hva'? En kæmpe kuffert? Ingen kæmpe kuffert. Om vi har da i hvert fald masser af liv, hvis vi får brug for det. Eller healing er det vel mere. Se, Torten, du vidste lige, hvor kosteskabet var. Sådan, jeg har taget et bad. Kom her, Torten. Kom her. Hvor er du henne? Ej, vi kan heale andre. Jeg har ikke lyst til at heale andre. Ej, jeg vil hellere have sådan en kobing. Nej. Er det en maske, der er heromme bagved, Torten? Er der en maske? Der er en maske? Ja, der er så. Vi smager et maske på. 4 timer senere. Torten, jeg synes, der er lidt koldt og mørkt. Hvor er inspektøren? Det er 4 timer siden. Jeg er også lidt træt. Du har ikke været træt, mand. Torten. Vi har kun ventet 4 timer. Torten, vi er inde i kosteskab. Selvfølgelig er der en kost herinde. Hvad er det? Kan du høre det? Inspektøren, Torten. Inspektøren? Han er kommet for at lukke os ud. Du... Ja? Ja. Jeg er sikker. Ja. Og ved du, han er kage med? 100p. Tror du, han er kage med? 100p kage. Men det er hvordan Whiteout stod der. Lås op. Ja, Torten, åben lige. Jeg vil have kage. Åben lige for inspektøren. Jeg vil have kage. Han er sikkert en donor. Hvorfor står du deroppe? Hvorfor står du deroppe? Hvad er det? Det er inspektøren. Nej. Slap nu af, mand. Det kan være, at politiet kommer for at redde os. Jeg tæver, hvad det end er, der kommer igennem. Tæv. Hvorfor går han kun efter mig? Slå ham nu. Så kom her, din møj inspektør. Du var den dårligste skoleinspektør, vi nogensinde har haft, mand. Det var sådan der. Han er gold, mand. Han er død. Jeg er ikke helt sikker. Jeg er ret sikker på, at han er død. Jo, han er stedet død. Men en ting er i hvert fald sikkert. Jeg har ikke tænkt mig at blive for at finde ud af det. Nej, Torten. Sådan der, mand. Godt politibetjent. Per? Han har en donut. Det er donut, Dave. Let's go. Donut, Dave. Jeg har en donut. Kan jeg lige få din donut, Dave? Nej. Eller du. Det er kun de seje, der har donuts. Prøv at se, en politimand. Yep. En politimand. Han er en sej, han er en donut. Jeg har hørt, der var studerende her, der havde brug for en hånd, men... Er det jeres inspektør, der ligger derinde? Yep. Jeg tævede ham. Jeg tævede ham, Donut Dave. Torten, han gemte sig op i loftet og sådan noget. Og der er noget i radioen herinde, vi skal høre. Men hvorfor står læreren? Hvorfor står han og smiler så fjollet af ham der læreren der? Det er en nødsmeddelelse. Militærpersonale har sat en sikkerhedszone op. Skynd jer hen til sikkerhedszonen med det samme. En sikkerhedszone. Jeg føler mig meget sikker her. Hurtigt, skynd jer at tage alle de der ressourcer, som vi kan finde. Vi er ikke sultne. Er vi ikke sultne? Nej, vi er ikke sultne. Torten, jeg har en donut. Nej. Vi er ikke sultne, Torten. Vi skal bare med Dave. Jeg er sulten. Vi skal med Dave, Torten. Jeg er sulten. Hvad i alverden af jordbær og donuts lyd er det for en lyd? Torten, jeg tror, der er en zombie hårdt på vej. Tror du også det? Det tror jeg, Torten. Løb! Løb, lille Tortenmus. Hvor kom han fra? No. Hvor kom de fra? Bare løb. Tæv dem, Torten. Stå der. Op med døren. Torten, tæv den der her. Hjælp med at tæv. Kom op med døren, mand. Hjælp med at tæve, Torten! Jeg er blevet bit! Hjælp! Tæv døren! Tæv døren! Alle tæv døren! Kom da! Oh my god! De kommer, Torten! Tæv! Løb! Oh my god, det er lige værst! Der er en, der bliver spist! Løb, Torten! Løb! Op ad stien! Jeg kan ikke kravle op ad stien! Okay, jeg kan godt kravle op. Sådan er det. Jeg er oppe. Torten, jeg venter ikke på det her. Jeg hopper bare over. Det er godt at være oppe i mesteren, når der er sådan noget her. Torten, bare løb. Torten! Okay. Nu. Okay. Åh, gud. Vi er nødt til at finde en vej ned. Ja. Så hvis du tænker, vi er nødt til at hoppe for at undslippe dem der. Men der er en zombie hårde lige under os. Ja, vi skal nok. Au. Kom nu, man. Au. Kom nu. Hvad? Jeg er død. Du er ikke bare død. Der står, jeg har et liv tilbage. What? Hvad er sådan, jeg snyder, han har liv? Hvad? Okay. Okay. Første lille vej, så den er en vej. Torten, jeg er lige igen. Jeg ved ikke, hvorfor... Kommer du ned, eller hvad? Ja, jeg ved ikke, hvordan i alverden jeg fik lov til at dø. Sådan der. Jeg er her, Torten. Men hvorfor er jeg sådan en grøn boks rundt om mig? Det har du da heller ikke, har du? Jo, hos mig har jeg. Jeg har sådan en grøn boks. Nå, du mangler medkit.
Det er fordi, du havde dit medkit fremme. Nå, sådan. Vi kørte med politibilen ind til byen. Kan du høre zombierne ind i byen? Jeg forstår ikke, hvordan der kan være 8 mennesker inde i den bil. Sådan, jeg vil have en pistol. Den er ikke permanent, men jeg bliver nødt til at have noget bedre, end det jeg har nu. Sådan der. Nu har jeg en Glock. Hvor er du henne, Tone? Jeg skal lige have en Glock. Sådan der. Jeg har skudt dig. Du skal ikke skyde mig. Jeg har skudt dig, Torten. Der er ikke noget at gøre ved det. Torten, det er meget irriterende. Jeg har de der kasser rundt om folk. En grøn kasse. Du skal bare skaffe. Jeg kan se mig selv nu i en grøn kasse. Der er et eller andet i den dumpster der. Ja. Åh nej. Torten, hvad er der dernede? Jeg har pistolen fremme, Torten. Jeg er klar. Jeg skyder. Oh, nej. Jeg skyder. Er det værsinger, der er i den? Er det et værsinger? Torten, bare fordi det... Stop, Torten. Vær sød. Det er dumpster diver der. Hvad er verden, mand? Hvad laver I nærheden af min sikkerhedsskraldespand? Kan I ikke se, at de der stampier, de er farlige, mand? Ja, det kan vi godt høre, lukkende borgere, men altså, det er ved at være nat, og vi leder efter et sted, hvor vi kan gemme os. Ja, jeg har et ret sikkert sted, vi kan gemme os, men jeg har ikke nogen forsyninger. Men der er en Blocks & Go eller et varehus lidt længere ned ad vejen. Det lyder godt nok farligt, mand. Uanset hvad, vi har brug for forsyninger. Gå hen til varehuset, Torne. Sig til varehus. Go to varehus. Warehouse. Alle vælger varehus. Sådan der. Warehouse. Okay, følger vi efter Dave her? Det tror jeg, vi gør. Vi er på vej ned til varehuset. Jeg har en grøn firkant rundt om mig. Jeg kan ikke få lov til at skyde. Jeg har en grøn firkant rundt om mig. Jeg har sådan lyst til at dø. Okay, det her er varehuset. Det ser rødeligt ud, men jeg holder vagt herude, og så går jeg ind og henter forsyninger. Han er en tøs, mener han. Han tør ikke. Det her varehus er i hvert fald ikke ryddet. Det er topsikret. I skyggerne og undgå vagterne. Og lad os se, Torten. Der er vagter over det hele. Hvorfor kan de ikke finde ud af det? Væv, og prøv at se der. De der, hvad er det for psykovagter? Kan jeg få lov til at skyde dem, tror du? Nej, det tror jeg ikke. Vi skal bare blive... Jeg kan bare skyde en af dem, og så kan tage deres våben. Og så når de spørger, hey, hvad er det der skød? Er der nogen indbrydende? Så råber jeg bare, nej, det var bare mig, der kom til at trykke på aftrækkeren. Tihi flis. Og så skyder jeg alle dem bagfra. Det er der ingen, der tror på det der, men. Jo. Der er sikkert mindst en af dem, der siger tihi flis. Men er det her skygge? Jeg tror, det her er skyggetårnen. Oh, det er skyggen, Torten. Det er skyggen. Det er skyggen. Det er skyggen. Han, så sniger vi os. Kan vi snige os igennem her? Oh, er vi inde i skygge her? Jeg kan ikke se, hvor... Nej, han skyder efter os. Han skyder ikke efter mig. Panik. Skyder han efter dig, Torten? Jeg er lige ved at dø. Hvor er dit medkit, Torten? Åh, ja. Hvorfor sagde du ikke det ud før? Au! Ninja peger mus døde. Hvad skal man her? Man skal sikkert op på dem her, ikke? Kom nu! Jo. Du er så langt pæge ud, man. Sådan. Kan jeg bruge medkit på dig? Ja, det må du meget gerne, tak. Ja, tak. Jeg kom til at bruge bandager. Jeg kom til at bruge medkittet for mig. Nej, Torten. Og man kan ikke give bandager væk. No. Og så går vi herover i den her skygge her, og så klatrer vi op her. Og så... Tror du, de hører det her? Det gjorde de. Så tager vi lige sådan en her. Ej, hvor er vi ninja-man. Vi skal vente på resten af spillerne. Prøv, I hører det her. Hvad er det, Torne? Det ligner kanyler. De ser vist ud til, at de er gammel med at pakke et eller andet dernede. Det er sprøjter, Torne. De må gøre ondt. Tror du, det er et eller andet zombie noget? Hvad var det der? Hvad? En skyggemand med lysende øje. Hurtigt. Læs tingene ind i varevognen. Min forsøgsdyr er snart klar. Okay, Torten, hvad er det? Jeg vil høre. Det er simpelthen en eller anden med nogle forsøgsdyr eller sådan noget. Idioter, prøv at se. Der er nogen derop. Nej, Torten. Nej, der er ikke nogen derop. Jeg skyder dem, Torten. Jeg skyder dem. Det virker ikke. Okay, vi kan ikke skyde dem. Torten, løb. Bare løb. Torten, du husker hele mig i tilfælde, at vi bliver skudt, ikke? Alle mand får sig til. Nej, Torten. Mig får... Mest mig. Jeg får en donut, David. Sådan der. Donut day. Nej. Oh my god. Der er en masse vagter, der er ankommet ude foran. Okay. Okay. Dan, hjælp! Hjælp, Dan! Skal vi hoppe ned i? Dan, the main. Jeg hoppede hernede i. Jeg ved ikke, om det hjælper noget som helst. Du kan ikke hoppe. Hvor er de hen? Der er de! Nej, løb, Torten! Løb, Torten! Du kan ikke... De skyder os. Dan, gør et eller andet. Dan, du kan ikke bare glo på. Dan! Op af sin. Gør noget, Dan! Der er jo zombier, Torten. Oh my god. De har jo automatvåben, man. Sådan der. Nej. Okay, Torten, vi stikker af her. Jeg sidder fast. En brændende bygning er det hele. Vi er nødt til at finde en sikker vej ned. Prøv at se det over på kantstingen. Okay. Taler han om den brændende bygning? Det ved jeg ikke.
Jeg ved, der var en zombie. Jeg ved ikke, Torben. Jeg har bare løbet videre. Kan vi tage ned igennem den her? Ej, det kunne være cool. Den er ny. Er den ikke? Ja, ikke? Vi tager shooten, Torben. Vi tager shooten. Ja, shoot. Shoot. Jeg er klar til at vi bare siger woo ned igennem. Jeg har pistolen klar. 3, 2, 1. Hvad? Nå. Ja. Der skete ikke noget. Okay. Okay, lad os tage ned igennem skakten. Mand, Torben. Ej, jeg troede lige, det var dit værelse, vi var landet i, Torben. Sådan der. Jeg skød ud af zombien. Ej, der er flere zombier. Hvem er det, der død her? Var det militærfolk? Er nu det her? Vent. Er du okay? Hvad skete der? Vi blev angrebet af nogle maskerede mænd. Og de to Dr. Zero. Der er en stor bil derhen. Der er antidote omkring fra Zero Labs. I er nødt til at tage den hen til vognen hen til Fort Martin. Okay. Hvor er det henne? Hvor er herovre, Torben? Kom med mig, følg efter mig. Okay, så Torben. Men det har vi ikke. What? Har vi ikke oplevet det her før? Det her er trucken. Jeg skal nok køre. Skynd jer ombord. Okay. Okay. Gider med en stor truck. Torben, jeg sidder op foran. Jeg sidder ovenpå. Torben, jeg sidder heroppe. Så, dig, jeg kommer også op. Nej, der er ikke prøv at slå. Der er ikke noget prøv at slå os, man. Torben, giv mig lige noget healing. Giv mig. Jamen, jeg har ikke noget. Torben! Hjælp! Du faldt af, Torben. Hjælp! Du kom ikke med. No. Jo, vi er ovenpå. What? Hvad er det for en slutning der? Fort Martin er bare lige ned ad vejen. Okay, det håber jeg da også. Sig lige til, hvis der kommer en bro eller et eller andet, ikke også? Ej, hvor det syrede det her. Jeg håber virkelig vitterligt, der kommer en bro. Ej, nej, Torben, hvad er det bag os? Skyd det! En mystisk vogn! Hvad så bag os, det er de maskerede mænd! Oj, Torben, skyd dem! Og hvad så de laser? Wow! Wow, okay, det gør de faktisk. Ud af det der felt der! Oj, så skyder de bare hele vognen! That's a little crazy. Hvad sker der nu? Ah, det er zombier! Torben, jeg overlever ikke det her. Du skal nok overleve. Der kom et skilt, Torben. Torben, han prøver at grabbe mig. Hjælp. Jeg har lige været død. Jamen, skyd nu, Torben. Nej, jeg faldt ned. Torben! No! Kom tilbage, Torben. Kom tilbage. Jeg kan se lyset. Attack me. Hvad er det for noget? De prøver at holde fast i den. Okay. Er der flere zombier? Der er ikke flere zombier. Jeg kommer tilbage. Er du okay, Torben? Hvor er Torben, mand? No. Så stopper vi. Du har det der, hvor du har det der mærkelige lille hår. Nej. No. Jeg har så lidt liv, Torben. Jeg venter bare på, at du dør. Nej, det blev skidt. Ninja Paimus, hun er død. Hun ligger bare og spræller. Bader. Jeg dør 100%. Jeg dør 100% nu. Jeg ved ikke, hvad det er. Torben, der er en zombie. Angrib den der, Torben. Angrib den. Du kommer til at dø. Vi smadrer den her af, Torben. Den må ikke sidde fast på os. Sådan der. Pas på. Den er ny, den der. Vi skyder den mystiske vogn. Jeg har så lidt liv, Torben. Jeg har ikke nogen pistol mere. Pas på. Mor, du var lige ved at blive skudt der. Wow. Er vi ikke snart ved Fort Martin, eller hvad den hed? Ikke zombier. Jeg vil skøre dig der. Ja, det skal du gøre, Torben, fordi lige snart... Jeg skal have så lidt liv. Torben, du har også mega lidt liv tilbage. Ja, jeg har så lidt. Torben, vi skal angribe den der. Nakken. Det er det, de mister liv i. Sådan der. Kom nu. En gang til, mangler vi. Ja. Okay, jeg lader lige... Torben, jeg er død! Torben, jeg er død. Hvis jeg er heldig, så er min den der boksen er væk. Ej, det er den ikke. Den er stadig. God. Og jeg har ikke noget. Jeg har ikke nogen pistol længere, Torben. Zombie. Jeg faldt over kanten, Torben, og så hang jeg lige akkurat fast ude over kanten, men jeg tabte min pistol, Torben. Nu spawner flere zombier. Zombier. Hjælp mig, jeg er ved at dø. Hjælp mig. Torben. Torben, jeg gør alt, hvad jeg kan, men nu er jeg ved at dø, jo. Jeg blev skudt. Nej, Torben. Kom tilbage. Jeg blev skudt af den der grappling. Vognen er væk, Torben. Men Torben, som vi er her. Eller kommer lige om lidt. Nej. Okay, jeg tror, vi har fået den. Vi har fået van-ending. Men var det ikke dan-ending, vi skulle have? Ej. Vent, jeg døde. Det var løgn. Jeg døde også. Okay, jeg er live igen. Hvordan døde? Der er ikke noget her. Vent, hjælp mig! Nej!
Vent, vi dør ikke. What? Var det meningen, vi skulle dø? Nej, det var ikke meningen, vi skulle være vej, vi kan dø. Heller ikke dø. Men hvorfor siger den så, vi kan? Nej, jeg falder ud over. Lad os gå ud til lobbyen så. Okay, Torben, det kan da godt være, at det måske ikke lige var så en begivenhedsrig afslutning, men til gengæld, så kan vi oprette begivenhed og så begynde at tage pizza. Let's go, man. Vi kørte vognen hen til Fort Martin og... Torben, er der lukket? Er der stadig lukket? Det er lukket igen. Åh, eddermame. Okay, vi tager tilbage på skolen, og så klarer vi en anden slutning, og så, så finder vi en pizza en anden dag. Men nu har vi fået van ending. Jeg troede legit, der var en, der hed Dan Ending. Det kan godt være, jeg har læst forkert, så. men tusind tak, fordi så var jeg alle sammen. Hvis I godt vil se flere slutninger, så skriv flere slutninger ned i kommentarerne. Og så ses vi ellers bare i næste video. Hej hej. Hej hej.